er tidligere sted, for det gælder om at komme først, før mængden, før turistbusserne, før myldret. For her ved Frankrigs næstmest besøgte seværdighed kan det hurtigt blive trængt. Bilen ruller stille gennem det franske morgenlandskab. Solen rejser sig over horisonten og maler himlen i gyldne farver. Forude venter noget, vi længe har drømt om. En halvanden times rejse fra Bayeux til det sagnomspundne Mont Saint-Michel-kloster. Vi nyder roen på landvejen. Et kort stop ved en fransk bager, en lun croissant, en tår kaffe og så videre. Og pludselig, derude i det fjerne, hæver det sig, som en drøm fra en anden tid, Mont Saint-Michel. Majestætisk og uvirkeligt, som om det er vokset op af havets bund. Vi har kun hørt historier, set billeder, men nu står vi her, og vi er klar til at træde ind i en anden tid. Velkommen til Tides of Time. Så nu er vi på vej ind mod det berømte kloster Mont Saint-Michel. Vi nærmer os nu den ikoniske port til Mont Saint-Michel. Det her øjeblik har vi set frem til længe, og stemningen er helt elektrisk. Som du kan se, er der allerede mange mennesker, men heldigvis har vi vores guide med. Diana, min kæreste og dagens kyndige rejseleder, sørger for, at vi ikke farer vild i folkemængden. Klosteret foran os blev grundlagt helt tilbage i år 708, og har siden da været hjem for benediktinermunke. Det er næsten umuligt ikke at mærke historiens vingesus, når man står her, midt mellem hav og himmel, tid og tro. Nu går vi indenfor, og det bliver en rejse tilbage i tiden. Vi bevæger os op gennem de smalle gader, omgivet af små butikker og travle mennesker, der er liv overalt. Men blikket søger hele tiden opad mod klosteret. Stien snurrer sig, og stigningen kan mærkes. Det her er ikke for dem med dårlige knæ, men vi glæder os. Vi vil op og opleve den berømte udsigt. Vi havde bestilt billetter hjemmefra, og det er en god idé, selvom køen til selve billetsalget faktisk var kortere. Mange tror, man skal booke online, så de overser den fysiske billetkø. Jo højere vi kommer op, jo bedre bliver udsigten. Bag os spreder landskabet sig ud over som et levende maleri. Tidevandet glitter i det fjerne, luften bliver klarere, vinden bliver stærkere, og så panoramaet. Et blik, og det hele giver mening. Det er øjeblikke som det her, man husker resten af livet. Oppe ved udsigtsplatformen, hvor vi troede, vi blot skulle nyde panoramaet over tidevandens landskab, ventede en overraskelse. Foran os stod en skabning, vi ikke havde forventet. Zeus. En mekanisk hest smedet i stål og aluminium, skabt af kunstnergruppen Atelier Blanc Fernandes og vist første gang under OL i Paris i 2024. Ved sine 1,8 meter i højden og sit rå udtryk er den inspireret af fotografen Edward Muybridges berømte billeder af hestens bevægelse. Født af jern og ild, smedet i menneskets vilje til at skabe udholde og efterlade et evigt aftryk. Den rejser sig som et symbol på styrke og beslutsomhed, men også som en påmindelse
om den skrøbelige balance mellem menneske og maskine, skaber og skabelse. Hvor går grænsen? Hvornår bliver maskinen mere end et værktøj og en spejling af os selv? I dette møde opstår en ny form for kraft, drevet af både teknologi og menneskets drøm. Og nu vågner den. Nu løber den. Og vi følger i dens fodspor. Vi bevæger os nu ind i de hellige haller i det ældgamle kloster Mont Saint-Michel. Men bare rolig, vi har ikke glemt humoren hjemme i Danmark. Her ser du Diana løfte hele månen med én hånd. Ja, det er ikke hver dag, man ser det ske, men i de omgivelser virker næsten alt muligt. Vi går videre gennem de smukke søjlehaller, hvor lyset brydes gennem sten og hvælvinger. Man mærker historiens vingesus, men vi holder stadig begge ben på jorden. Nogenlunde da. Lidt længere fremme opdager vi et gammelt hejseværk, en kæmpemæssig trætrumle drevet af ren muskelkraft. Her trak man forsyninger og varer hele vejen op fra foden af bjerget. Et genialt system og et bevis på, hvor langt man kan nå med vilje, opfindsomhed og lidt sved på panden. Vi bevæger os nu stille og roligt nedad igen, bagom klosteret gennem de små klosterhaver, hvor roen begynder at vende tilbage. Det er så lige indtil vi møder alle de andre turister. Her møder vi en af de lokale beboere, en stor måge, der holder godt øje med sit territorium. Denne ø her er ikke kun et historisk vidunder, men også hjem for en række fuglearter, som trives blandt murene og tidevandens rytme. Krager ser man til gengæld ikke mange af, selvom man måske skulle tro, det var dem, man ville forbinde med klosterlivets ensomhed og mystik. Mont Saint-Michel har været mange ting gennem tiden. Udover at være et kloster har det i en lang periode også fungeret som fængsel, især fra tiden omkring den franske revolution og frem til 1863, hvor det endelig blev lukket som straffeanstalt. Og med det begynder vi at nærme os afslutningen på vores rejse. Vi har bevæget os op gennem de livlige handelsgader, ind gennem klosterets hellige sale og nu ud i den friske havluft igen. Lidt klogere, lidt forpustet, men også dybt betaget. Og sådan nåede vi til vejs ende. Vi har gået hele vejen rundt, suget historien til os og fået taget vores obligatoriske kærestebilleder. Selvfølgelig sammen med vores guide, som også lige er rejselederen Hihi. Inden vi forlader øen, får vi traditionen tro købt vores lille souvenir, en magnet til køleskabet, som vi altid gør, når vi har besøgt noget helt særligt. Nu går en turen tilbage af dæmningen, samme vej som vi kom, men noget er forandret. Vi er helt stille. Forvender vi os om en gang, 2 gange, og ser Mont Saint-Michel blive mindre og mindre for hver skridt, kan vi ikke lade være med at tænke, det er svært at fatte, at vi lige har gået derinde, gennem gaderne op ad trappen, stået på toppen og kigget ud over tidevandens landskab og tidens gang. The tides of time. Det hele føles næsten som en drøm, en stille afslutning på et stort eventyr. Et øjeblik i tiden. A moment in time. Tak fordi I så med i vores lille travelog. Normandie Vlog del 2. Mont Saint-Michel. Tides of time.
thank you